En ny stor godsrute er født. Det er den direkte forbindelse mellem Helsingborg, København og Puttgarden. Den nye rute er kommet til verden på rekordtid. Det begyndte i 1984. Helsingør var blevet en alvorlig flaskehals for godstrafikken. Statsbanerne i Sverige, Vesttyskland og Danmark blev enige om at skabe en direkte færgerute mellem Helsingborg og København med forbindelse videre ned til Rødby og Puttgarden. Målet var at transportere dobbelt så meget gods mellem Sverige og Vesttyskland over dansk område. Mens godset hobede sig op i Helsingør, blev der bygget to nye færgelejre, et i Helsingborg og et i Københavns Frihavn. Backboard forne i vel. Kom nu. Nå, det kunne du klare i. Hvor er det fra? I Frihavnen, der er når fire sænkekasser skelettet i det nye færgeleje. DSB købte en færge og forlængede den 36 meter. Her kan der stå 55 godsvogne på dækket samtidig. Svenskerne byggede en færge af tilsvarende størrelse. På overfarten mellem Rødby og Puttgarden vil der blive indsat flere færger, blandt andet den nybyggede tyske færge Carl Carstens. Også medarbejderne indgår i opbygningen af den nye rute. De træner rangeringen, som den skal foregå i Frihavnen i København. På 35 minutter skal færgerne tømmes og fyldes igen. To år og 2 milliarder kroner senere. Den nye godsrute er blevet en realitet. Det bliver nu til 550 godsvogne over Øresund hver dag i hver retning. Godset får ikke længere lov til at hobe sig op i Helsingør. Driftscentralen holder øje med hver enkelt godsvogn, der er på vej gennem Danlink. Tak. Danlink ind for Jytte Munk. Ja, må jeg godt bede om vognnummer? Ja, 23, 87, 42, 25, 248, streg 3. Vognen er overleveret DSB den 4. i 11. Time 10 med færge 50.08. Ja, og vognen er på vej til Rødby ret tid. Med Danlink er der givet en mulighed for hurtigere og mere præcis godstransport. Danlink er kommet på skinner.